Så har vi Mølgaard, der fejder tun. Tyfiskers tur 2012. Første suk. Vi har ventet i 20 fisketimer på det. Og der er godt spændt på stangen. Så har vi Mølgaard i gang med hans tunfight. Han har varet en lille halv time efterhånden. En god fisk. Står hårdt. Bare knæk helt over mod en imens. Og der tog den så der lige rundt. Det er en stor laksbær. Ja, det er, jeg ved ikke hvad det er. Der har vi selveste her tyfisker, pumpende, svedende, pustende, kæmpende, arbejdende, fightende, fiskende. Tonight is on, baby. What a fight. What a Viking fighting a bluefin tuna. Nu er Kasper fisken så tæt ind, så vi kan se den ned i vandet. Den er hæsig godt. Se, nu kan man fornemme den på videoen. Det er en stor fisk. Ja, der kommer fisken ned. Fin fisk. Og der har vi Mølgaard. Ja, ja. Det næste film, vi ser, det er, hvor han er nede og bader med hans akvariefisk. Håber vi. Så er nok nødt til at stoppe nu, hvis han fatter, når han kommer op til overfladen, inden han begynder at sprede. Så er der video med tyfisker med hans første tun på 65 kilo. Flot fisk. Tag en time og hive ind. Årets første fisk. Kaspers første landede tun. Perfekt grej, vi har i år. Ja, ja, det skal vi lige have den der. Fik du? Ja. Og i hele fisken i fuld længde på billedet.